Og alle følgere derude på diverse internetperroner og øh, storbys livsamøber. Nu kommer I til at få indgangen til, hvad der foregår i forstederne. Så kom med på en tur. Vi går op til en mand i Bilka. Han har en indkøbsvogn. Mand i Bilka. Ja. Hvordan reagerer I egentlig herude, når din mor sutter din pik, og din far prøver at stikke den i dit røvhul? Du ved, det vi gør, det er, at vi former genstandene. Forestil dig det ligesom værktøjet i en værktøjskasse. Der er en hammer, en tang og en sav, en skruetrækker, en tommestok, en limpotte, lim, søm og skruer. Så forskellige som disse genstands funktioner er, så forskellige er også min reaktion på, når min mor sutter min pik, og min far giver mig den i røven. Der er ligheder begge steder. Vi kan også sammenligne det med at betragte førerhuset i lokomotiv. Der er håndtag, som alle ligner hinanden mere eller mindre. Fars pik, min pik. Det er forståeligt, de skal nemlig alle sammen tages med hånden. Men det ene er et håndtag til en krumtap, som kan reguleres kontinuerligt. Det regulerer f.eks. åbningen af en ventil, hvor der kan komme forskellige væsker ud. Et andet det er håndtaget på en kontakt, som kun har 2 virksomme stillinger. Mors bryster for eksempel. Den er enten tændt eller slukket. Bedst når den er slukket, vil jeg sige. Men hey, det er reaktioner, man kan have. Et tredje er grebet til en bremse. Jo stærkere man trækker, jo stærkere bremses der. Et fjerde er et pumpehåndtag. Og det virker kun så længe, man bevæger det frem og tilbage. Så det er nogenlunde det på det her ude i forstederne. Og det er vi meget tilfredse med. Det er en udmærket måde at leve et forstadsliv på. Og det synes vi også bare, at alle jer i byerne kunne lære noget af og vide noget om. I kan gå på internettet og se, at det er sådan, vi lever, og I kan følge os med videre på gisfeed.dk. Tak for nu, ikke? Og vi ses måske en anden gang.